Jamen, havet betyder meget for mig. Og det har det sådan set gjort fra en meget tidlig alder. Jeg er en del af en familie, hvor vi rejser rigtig meget. Og har gjort det længe. Så jeg er meget tidligt blevet introduceret for hav og fisk og snorkling og dykning og alle de her ting. Så jeg har været optaget af havet længe. Og det har jeg taget med hjem. Og er stadigvæk det. Både i min hverdag og når jeg har fri. Ideen til A Better Ocean startede egentlig ud fra den her personlige motivation for havet. Det startede som en virksomhed, hvor vi rigtig gerne ville involvere erhvervslivet i et renere verdenshav. Og det har vi arbejdet for i mange år, men har egentlig nu valgt at gå lidt i en anden retning. Hvor vi har valgt lidt at udvide, hvad vi egentlig beskæftiger os med i virksomheden, hvor vi fremadrettet vil bygge en softwareplatform, hvor virksomheder kan investere i projekter med et bæredygtigt fokus og et fokus omkring havmiljø, skov og biodiversitet. Udover mit arbejde i A Better Ocean, der er jeg jurastuderende på Aarhus Universitet. Jeg er lige nu på mit 9. semester, det vil sige andet år af kandidaten. Som iværksætter har man rigtig gode muligheder for ligesom at modellere sin hverdag, når man er studerende. Og det handler lidt om, at man jo kan tilrettelægge sin tid rigtig, rigtig fint. Der er ikke så forfærdeligt meget undervisning på jurastudiet. Der er rigtig god mulighed for at have rigtig meget hjemmearbejde. Det kontor, vi arbejder i her i The Kitchen, ligger jo en spytklat fra Aarhus Universitet, så det er rigtig nemt at komme frem og tilbage. Det bedste tidspunkt at starte ud som iværksætter, det er helt sikkert, når man er studerende. Aarhus Universitet udbyder det her dual career program, hvor man har mulighed for ligesom at modellere sit studie, sådan så at man kan balancere det at være iværksætter med det at være studerende. Og så har vi jo det her hus, som vi sidder i nu, The Kitchen, hvor A Better Ocean har sine kontorlokaler. Og vi havde adgang til mødefaciliteter, vi havde adgang til sparring fra en fast rådgiver. Så der er rigtig meget hjælp at hente. Det at stifte virksomhed har lært mig rigtig meget omkring, hvad jeg motiveres af og hvordan jeg arbejder bedst. Da jeg begyndte på jurastudiet, var jeg overbevist om, at jeg skulle være advokat med lange arbejdsdage. Men jeg arbejder egentlig rigtig godt i et iværksættermiljø, hvor der er rigtig stor forskellighed i det, man laver. Man har mulighed for at tilrettelægge sin dag, og man arbejder på sin vis meget mere resultatorienteret, fordi det hele det er så omskifteligt. Og der har jeg fundet ud af, at jeg arbejder helt klart bedst i en mere sådan dynamisk og omskiftelig hverdag.